6. A fra Glumsø Skole er på vej til Lynghøjskolen i Svogerslev. Forude venter 2 timers intensivitet og spænding. Vi er nået til semifinalerne i DM i oplæsning, og Nana og hendes klasse skal deltage. Jeg er meget, meget, meget nervøs. Og det kriller i maven, og man ved ikke helt, hvad man skal gøre sig selv. Man vil bare gerne have det overstået. Om få minutter skal Nana stå foran publikum og juryen og læse et afsnit op af Carlas Kabale. Teatersalen er fyldt, og spændingen stiger. Nu er det blevet Nannas tur til at læse. Hvor langt væk ligger McDonald's? Spurgte Carla. Den er lige om hjørnet. Vi skal ikke gå langt. Vil du med? Spurgte manden. Carla trippede lidt. Men så nikkede hun. Hun var rigtig lækker sulten. Der kunne jo ikke ske noget ved at tage med på McDonald's. Og når hun havde fået noget at spise, ville hun finde Buster. Han var i hvert tilfælde ikke fremmed. Han var jo en far kendte. Hvor langt er der? Du sagde det ikke var langt væk, sagde Carla. Det er det heller ikke. Jeg hedder forresten Gustav. Hvad hedder du? Sagde Gustav. Inden vinderen offentliggøres, er der lige tid til at få et par rosende ord med på vejen. Super fedt. Det, som jeg lavede mærke til, det var virkelig dit overskud til at dramatisere, altså vil sige, få de forskellige karakterer i spil. Og nu udløses spændingen endelig. Stemmer glade. Vinderen blev Nana fra Glumsø. Ja, men jeg er stolt. Det er jo altid rart at se, at når man går ind for noget, som Nana har gået ind for det her, at det så også vil lykkes. Jeg er rigtig glad. Men jeg er stadig sådan, man kan stadig godt mærke, at sommerfuglene stadig sidder lidt i mere. Men de er så småt ved at flyve væk. Men jeg er rigtig, rigtig glad.